har fundet nogle nicher, og så har vi specialiseret os i at lave nogle sensorer, som andre ikke laver til kølebranchen. Mit navn er Michael Elstrøm. Jeg er direktør for HP Product, som er en nichevirksomhed placeret i Hasselager, syd for Aarhus. Vi producerer sensorer til køleindustrien, og det er jo sensorer, der er med til at styre, hvor koldt der skal være på et frostlager, på et slagteri, i butikker og forretninger. Vores kunder, det er fødevareindustrien i hele verden. Vi eksporterer 85% af vores produktion. De virksomheder, vi så leverer til her i Danmark, de kan reeksportere vores sensorer, så det er faktisk næsten 100%. Vi etablerede HP Product i 2002. Dengang havde vi en omsætning på omkring 11 millioner med 6 ansatte. Og i dag er vi 23 ansatte, og i dag har vi en omsætning på 44 millioner.